Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til en ny sæson af det her Fantasy Draft, som vi kørte lidt med noget Premier League i den sidste sæson, kan man godt kalde det. Nu er det altså blevet tid til en ny sæson. Vi starter altså op med, som I kan se på, vi kan se det på, jeg ved ikke om I kan se på thumbnail eller titlen endnu faktisk, men i hvert fald så bliver det Serie A, vi kommer til at køre med den her gang. Der var nogen, der kom med forslag blandt andet af Liga, så vi tænkte, Serie A var det, der var bedst mulighed for, at vi alle sammen faktisk skulle bygge et fint hold. Så hvis I ikke har set den video nu, vi alle sammen bygger vores hold, så gå ind og tjek JK's video ud. Der er link til den nede i beskrivelsen. I hvert fald, gå ind og se den allerførst, inden I ser nogle af de her videoer her, så I ligesom er helt med på, hvad det går ud på. Så ja, udover det, så er der ikke rigtig andet, jeg skal sidde her og sige andet, end vi skal egentlig bare direkte ind i et opkald med JK, fordi det er ham, vi skal med i første runde af den her sæson af Fantasy Draft. Er du til? Stop. Rolig. Okay, du skal ikke dø nu. Alle de, seriøst, hele dit hold er bare sådan special cards. Nej. Eller, jo. Ordentligt, tror jeg. Jo, det er det faktisk. Okay. Ups. Ja da. Fuck. Han tager. Det var ikke til ham, mand. Og Perisic, boom. Oh. What? Det ligner overhovedet ikke, at han var inde i den der. Hvad var det der? Hvad var det der? Genial. Nej, han får ud. Ja, Nej, han kan jo ikke fange, så der er ikke noget, der kan. Come on, Marquisio. Jeg har lige opmeldt det jo i 2 sekunder. Oj, jo klart. Oh my god, please. Og så er den der. Nej, I can't. Jeg var allerede begyndt at juble. Jeg er klar. Og hvordan? Nej. I'll take it. Kan du drive? Nej, det er ulækkert. Nej, ikke rebound. Oh shit, hvorfor takler han ikke der? Come on. Nej, ikke kan drive. Nu får du også bare alle de der blåder. Du har det. Kom nu. Nej. Okay, kom så. Hvad vil du? Insigne! Oh my god, det bliver kørt rundt. Immobile, boom, 2-0. Nemt, jeg kommer til. Nej, du bare kan skyde ud fra så godt den ind. Skud ud til forskrottet slot legenden. At du bare kan skyde ud fra det. Det er en... For det der vil skete... Det skete jo slet ikke, Kors. Slet ikke. Fuck off. Okay. Hallo? Hvorfor? Hallo? Kick off. Do not do this. Fucking kick off glitch. Oh my god. Seriøst, mine spillere, de står bare og glor. Hvad laver? Oh my god. Er lidt nervøs. Alligevel glider sig lige igennem. Haha, El Sharabi, hvad var det? Ja, okay. Sæt dig ned. Jeg sidder der. Jeg går nej. Ja, det er faktisk true. Skal jeg rejse mig? Ja, rejse dig op. Nej, okay. Man kan ikke se mit hoved nu, bare lige sådan, du ved det. Ja, planlagt ned til mindst det detalje. Fuck sake. Hvis jeg kan også min chance, men det går faktisk være sjovt. Du siger bare, når jeg sætter mig selv ned igen. For jeg kan ikke rigtig se, sådan noget der sker. Du kan gerne stå op resten af kampen, hvis der. Fuck you. Ja, for. Nej, god. Keep ud. Nej! Yay! Vi kan nå det nu, Erik. Vi kan nå det jo. Vi kan gerne blive stående. Vi kan gerne blive stående, at jeg har købt mig stående. Nej, fuck you. Fuck sake. Yay, jeg skal have en chance. Nu må vi jo bare op. Lige hurtigt lave den der, lige lave. Boom. Ses. Altså læst. Come ses. On, man. Og ses. Ja, ja. Okay. Ja, ja. Okay. Jeg skal også have forsvar på en alternativ måde. Nej, det virker ikke. Jeg havde en eller anden fornemmelse. Ikke fordi jeg sådan havde tænkt, at du ville lave det, men jeg havde sådan en fornemmelse, at den var så oplagt der. Ja, præcis. Ej, så har du også fortjent den, tror jeg. Come on! Ja, tak. Godt nok. Det skal være tæt, Korsen. Ja, ja. I'll take it. Boom. Så ligger den så skidt. Ja, ja. We'll take it. Hvad får du midt der? Ja, okay. Nu går de også bare ind i hvert fald. Prøv at se. Nej! Det var ikke der, den skulle ligge! What? Nej! Det var ikke der, den skulle ligge! Jeg ved ikke, hvad der sker med mit forsvar heller. De står bare og kigger. Ja, det var også lidt mærkeligt. Hvad? Okay. Fair. Jeg bliver nødt til at prøve. Fuck sake. Jeg havde raidet, hvis du havde rainbow flicket. Ja, okay. Men så skulle du have gået med ud med ham. Så havde jeg gjort det. Fuck sake.
18 verdensmeter, den der du eller lige var. Ja, det var sådan lidt, okay, hvordan skete det lige? Fuck sake. Men armfærdig, jeg vil give dig. Jeg synes faktisk, det var en selvkamp, men det var bestemt ikke ufortjent, du vandt. Nej, det var det nok ikke. Men det var sgu en sjov kamp igen, Kraus. Det var faktisk en sjov kamp. 6 mål, vi åbner godt ud i den her serie her. Okay, du har ret i definitionen af tæt. Okay, det der, det var okay. Wow. Okay, selv afleveringspræcision, skudpræcisionen er tæt. Ja. Frispark, hjørnespark, what? Ja, det eneste, der ikke var tæt, det var taklinger. Ja. What? Okay. Wow. Det må jeg nok sige. Yes, det blev altså til en meget spændende kamp. En meget, hvad kan man kalde det, livlig kamp, kan man sige det? Der skete i hvert fald mange ting. Jeg vil bruge nem. Nem. Jeg tager lige min intro om en gang. Men ja, som I kan se på tabellen, så ligger jeg desværre nederst på grund af, ja, jeg har selvfølgelig 0 point, og jeg har en målscore på -2, så det er ikke så godt. JK, han ligger selvfølgelig øverst, med en målscore på 2. Tillykke med det, JK. Nu vinder du basically fantasy draft. Jeg er faktisk glad for, at jeg ikke slår dig, for nu får jeg ikke hate på min video. true. Vi er faktisk ikke det eneste, der har spillet i den her rundt her. Matt og Opinji spillede også i går på Matts kanal, så hvis I ikke har set den, jeg vil selvfølgelig ikke spoil noget, fordi det er fra den samme runde, så kan I gå ned i beskrivelsen med det samme. Der er link til både JK, Opinji og selvfølgelig også FIFA Matt, som har uploadet Opinji og Matts kamp. Kraus? Cross plus. Er du done, Jacob? Hey, Cross. Er du done? Så ja. Det var sådan set det for første runde af CA Fantasy Draft. Og jeg kan lige så godt afsløre med det samme, at næste episode... næste episode er selvfølgelig allerede ude i morgen, fordi vi kører med daglige uploads. Og det er altså Matt mod mig, så den kan jeg også se på Matts kanal i morgen. Og i overmorgen så kommer JK's kamp mod Opinji på JK's kanal. Så den kan I glæde jer til. Men i hvert fald... Hvis jeg har nyt video, så glem selvfølgelig ikke at smide like på det. Glem selvfølgelig ikke også at gå ned og subscribe til alle de tre andre gutter, der er med i serien her. Og ikke mindst mig selv også, hvis du er ny på kanalen. Endnu en gang, tusind tak fordi, at I er med alle sammen. Og vi ses. Ja, fuck it. Det bliver... Ja, vi slutter den der.